tværstillet op for stram kurs, hvor vil det være, altså Danmark ville implodere. De ville ikke, vide, fordi de stadig stemte på. Nå, PlayStation Simon, eller ikke mere PlayStation Simon, hvordan går det? Det går skide godt. Hej vloggen. Her har vi Anna. Vi er altså inde på borgen, og jeg er altså blevet inviteret af Anna her til at skrive nogle behind the scenes photos. Jeg er et rimelig stort crew, sidder rimelig tæt på, men det er hyggeligt. Nå, men jeg sidder altså inde på borgen, fordi at, det er jo valgdag, det er grundlovsdag, og det er også farsdag. Det er mange ting i dag. Men jeg skal arbejde her og tage nogle billeder behind the scenes. Jeg kommer nok til at arbejde rigtig meget, så jeg kommer ikke til at være ved vlogkameraet særlig meget heller. Men der kommer nogle spændende gæster her senere på dagen. Det bliver sjovt, når der er gang i hele cirkus. Altså, vi har en masse presfolk. I kan se, bagved er der noget her. Nede bagved er der også noget der. Jeg kan lige møde mine gamle venner her. Han går væk, fordi han er en vandrende reklame her. Thijs. Just eat. Just eat. Hej vloggen. Hej, vi må ikke gøre sådan her mere jo, fordi det er... Er du i gang med at vlogge? Gang med at vlogge. Fedt. Så bare lidt behind the scenes. Så bare hyggeligt. Det bliver godt. Du er jo kameramand. Ja, og det er din første gang på borgen. Det er min første gang på borgen, hvor jeg er på arbejde her på borgen. Det er lige her, det sker. Har du vist trappen? The Legendary. Det kommer altså til at være all over the news senere hen. Er det også her, vinderen kommer? Eller ja, så kommer de op her. Når Mette Frederiksen har vundet, så kommer hun op her og bliver hyldet. Ja. Så er der... Så bliver det rowdy. Så skal der slåsses om billederne. Og blitzes. Så står vi heroppe helt fulde og glade og sidder over. Men det var det. Vi ses senere. Når jeg får tid. Nå, du kan slukke. Hej venner, jeg har lige været ude at skyde med Shaka Loveless. Vi skal bruge nogle billeder til Plan Danmark. Ja. Til et nummer, der snart kommer ud her, som I skal glæde jer til. Det skal være rigtig godt, er det rigtigt? Det bliver fantastisk. Shaka er jo lige blevet far, hans lille dreng og kære kæreste står herovre, som er halv vietnameser ligesom mig. Hendes mor er dansk, og hendes far er vietnameser. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvordan min egen kommer til at se ud. Nu kan jeg se, at Stephanie ser jo skide godt ud. Så... Hun er den vildeste. Hun er den vildeste. Den vildeste. Nå, men tusind tak, jeg har været smut. Ses, brother. Det var herligt at være her. Selvfølgelig. Jeg sender billederne så. Boom! Det var så hurtigt det shoot med Shaka. Billederne blev skide gode, synes jeg. Dem kan I selvfølgelig se her. Men tilbage til det, videoen skal handle om. Alle laver det der med, at de skal male deres hvide sneaks. Og ved I hvad? Det har jeg faktisk også lyst til. Jeg har fået en idé ved, at jeg har scoutet lidt rundt på YouTube og se, hvad kunne være fedt at prøve at lave med de der sko der. Og ligesom Mathias Ong, så har jeg også fået to par sko af den der nye lancering af de der classics. Så jeg tænker, en af dem skal males på. Men ja, selvfølgelig skal jeg lige huske at sige, Mathias Ong var der først til at male på skoene. Så alt credit goes to him. Men for at male skoene, skal jeg selvfølgelig også have noget at male med. Så jeg tænker, vi kører forbi en hobbyshop nu, og så finder jeg noget materiale til det. Og så vender vi hurtigt tilbage, snuden hjem til lejligheden, og så går vi i gang. Hej venner, velkommen tilbage til The Office. Det er længe siden, jeg har haft det herinde. Men som I ved, hvad vi skal til nu, vi skal til at male nogle sneakers. Og lad mig lige starte med at vise jer, hvad det er for nogen. Det er altså de her Continental 80, som er en del af den der Home of Classics kampagne, som Mathias Ong og jeg var på, da vi var i Paris. Som I kan se, de er rimelig clean, de er all white. Jeg har altså brugt de her sko her, så jeg har lige hurtigt givet dem en ordentlig gang Jason Mark, og så er de helt hvide igen. Jeg sidder og overvejer, om de skal være en giveaway, men det kan være, vi finder ud af det, når jeg er færdig med skoene. Min fremgangsmåde bliver rimelig simpel, fordi jeg tænker at lave sådan lidt cartoonish look til skoene, så det bliver sådan noget med sorte outlines, og så tænker jeg måske at lave nogle små detaljer. Jeg synes ikke, der er brug for særlig meget snak, så skal vi ikke bare komme i gang med det? Der er lige en lille GoPro her, der lige skal sættes til, så vi får alle detaljerne på. Sådan der. Vi starter med venstre sko. Noget akrylikmaling. Noget sort tus her i akrylik og noget Posca. Du kan købe alt det i en hobbybutik, så det burde ikke være særlig svært at få. Og så har jeg nogle pensler til noget splash eventuelt. Det hele filmer, det hele kører. Let's go. Det bliver selvfølgelig en lille smule svært, når jeg har det der gips på, men jeg må gøre det så godt jeg kan. Jeg tror det er rigtig vigtigt, at du tegner alle linjerne og alle syningerne med også. We'll be right back.
Okay, det var altså den første sko. Jeg synes, det ser sådan nogenlunde godt ud, indtil videre. Det ser lidt cartoonish ud, lidt tegnefilmsagtigt ud. Det er svært med den her hånd her. Næste sko burde være lidt nemmere nu, hvor jeg har styr på det. Starter med min ene side. Så blev jeg færdig med first step, og jeg synes faktisk, det ser rimelig fedt ud indtil videre, i hvert fald når man skal få det der tegneserie-look på dem. Jeg synes faktisk, det ser rigtig fint ud, især på video i hvert fald ser det rigtig fint ud. Det er så første stadie. Nu skal jeg lige have lavet nogle flere detaljer. I undrer jeg nok over, hvor snørbånden henne. Skal der gøres noget snørbånd? Og det skal der faktisk også. De skal også have nogle outlines. Jeg tænker, selvfølgelig, at jeg går i gang med det samme, fordi så kan de tørre imens. Og så kan jeg gå videre til mit splash-element. Jeg har ikke helt fundet ud af, hvordan jeg vil gøre det der splash eller noget endnu. Endelig færdig med snopperne, så nu er det over til den næste fase, som er fase 3. Til splash-effekten, der tænker jeg at bruge sort, hvid og grå. Men før vi går i gang med det, så bliver jeg lige nødt til at tæppe det til, som jeg ikke vil have maling på. Så er den første fod pakket ind. Der, hvor jeg ikke vil have splash-manding ud på. Der er meget, man skal gøre ved dem, før man virkelig kan komme i gang. Jeg håber på, at i sidste ende, så bliver det altså det værd. Så blev jeg færdig med at tape dem ind. Begge to. Det tog også noget tid, altså vi har været i gang i snart 2 timer nu. Men nu begynder det sjove. Jeg skal lige starte med at blande farverne, og så kan vi begynde at splash på skoen. Okay, vi laver lige et forsøg her. Vi laver lige splashet på bordet. Vi ser, hvordan det ser ud. Så laver vi bare i gang. Shit! Der skal meget mere maling. Jeg ved ikke, om det skal være tyndere egentlig. Ej, det bliver alt for tykt der. Alt for tykt. Alt for tykt! Okay, bedre. Computerskærm er fyldt med sort maling, jeg skal lige fikse det der. Men det ser altså sådan ud, det ser mega nice ud, lige på nær den der kæmpe klat, men det kan jeg altså ikke gøre noget ved nu. Jeg ved ikke, om I kan se, hvor meget I kan se af det. Nu må jeg bare lige vente på, at det tørre, og så kan jeg komme i gang med den næste farve her. Så det ser okay fint ud, synes jeg. Så jeg skal tilbage og tage forklæde på, jeg tænkte måske, det er en meget god idé. Og så noget, hvad hedder det, køkkenrulle til at dække min computerskærm af. Og computer af også. Der er sort maling over det hele, men bare sige det sådan der. Alright, nu synes jeg, at vi prøver at gå i gang med den grå farve her. Og så slutte af med den hvide. Nu er vi nogenlunde styr på, hvordan vi skal gøre det, ikke? Og nu kan jeg også gå i mok, fordi nu har jeg dækket hele bordet til. Tilbage til basen igen, som er det hvide her. Jeg gider faktisk ikke til mal eller til vaske mine hænder lige nu. Så vi kører bare videre. My god. Så tror jeg sgu endelig at blive færdig. Nu mangler jeg bare at den bliver tør, og så kan jeg rydde tapen af, og så kan I se resultatet. Nu skal jeg bare lige have vasket mine hænder. Jeg tror også, det kommer til at se endnu mere nice ud, når snørbåndene kommer i. Boom! Så blev de sgu færdige. Jeg er blevet rigtig glad for resultatet, især når man tænker, at det er min første gang, jeg custom-painter nogle sko. Hvis I synes, det skal være en giveaway-sko, så skriv ned i kommentarfeltet, giv videoen et like og subscribe til kanalen, så finder vi ud af, om der er en af jer, der skal have de her sko. Men det var alt for den her gang. Vi ses i det næste video. Han har ikke set noget. Nej, jeg er syg. What the fuck? Pas på, de andre kommer nu. Det var bare den mest perfekte stemme. Fuck, jeg er glad, man. Ej, men de nokkede også mig. Der sidder en mand her og gemmer sig. Hvor er du hen? Han laver vinduer. Who
Hvor herre det var godt klaret, det der. Prøv lige at få en af dem, hvor det sidder stille her. Ja. Åh, jeg dræbte en. Ej, det var ham, der var... knocket, jeg dræbte. Ej, han fucking... Jamen, det er ham, jeg taler om. Han er løbet, ham jeg markerede. Nå, okay. Er han ikke? Ja. Tre styks. Fire styks. En knocked. Men de healer ham der nu, ikke? Jo. Så han kommer bare op. Han kommer op lige om lidt. Knocked en. Fuck, der er to her. Ah, dammit. Jeg er knocked. Giv til at tage bål. Jeg skal hjælpe inden stormen. Tag! Ja, jeg er i gang, mand. Kom herover. Og bag, nu kommer han. Fuck, mand, der er mange tilbage. Altså, der er kun en her, tror jeg. Ja. Rallen på 38. Han kommer ud nu, og stormen. Ej, bare undgå stormen. Vi får ikke herregud med. Nej, bare køb videre. Kom op til dig, Kenneth. Ja. Jeg har bare ikke noget shotgun her. Det er 7 HP. Der er 3 tilbage. Nå, lærte det bare ham. Det er bare. Ja. Nej, han låser mig ind, mand. Ja! Ja, da! Du er to i streg. Velkommen til stream. Den ene, der kigger med.